Goddag og velkommen til Rose Sketch. I den her video der skal vi se på Protractor-værktøjet, altså vinkelmåleren i gratisudgaven af SketchUp. Så hvis det er noget for dig, så følg med her. Protractor-værktøjet i SketchUp er en vinkelmåler, og man kan bruge den til to forskellige ting. Man kan bruge den til at måle en vinkel, eller at afsætte en guideline, altså en stiplet linje. Det kan man også med tape measure værktøjet, og de to linjer er faktisk ens. Det betyder, det er en linje, man kan bruge midlertidigt, når man sidder og arbejder, som ikke interagerer modellen. Hvis det er noget, du godt kunne tænke dig at høre lidt mere om, så vil jeg også anbefale, at du lige ser videoen om tape measure. Der kommer jeg også meget ind på, hvad det er, man kan med de her linjer. Når du skal finde dit Protractor-værktøj, så nogle gange så kan det godt være, at den ligger herude i baren allerede i forvejen, hvis du har brugt den. Men ellers så kan du også finde den ved at gå ind og klikke på de tre prikker, der er hernede i bunden af værktøjslinjen over. Og når du klikker på den, så kommer der den her ekstra menu med flere værktøjer. Og der kan du se, at den ligger herinde. Man kan se, at det ligner en lille vinkelmåler. Du kan så tage fat i den, og så kan du trække den ud og lægge den i værktøjsbaren herude, så den er nemmere at finde fremadrettet, hvis du bruger den meget. Og ellers, ja, så er det bare at gå herind og finde den hver gang. Det første, vi lige skal se på med Protractor-værktøjet, det er, hvordan man skal vende den, når man skal bruge den. Så når du går ud og vælger værktøjet, så vil du kunne se, at alt efter hvor jeg peger med musen, så vil den have forskellige farver. Hvis jeg peger på gavlen her, så kan I se, at den bliver grøn. Hvis jeg peger hernede, så bliver den blå, og hvis jeg peger ude på siden, så bliver den rød. Og det handler om, det er, at man skal definere, hvad for en akse vi skal rotere rundt om. Så hvis jeg for eksempel skal måle hældning på det her tag, jamen så er det langs den grønne akse. Så lige nu, der er den rigtige. I kan se, at jeg drejede musen lidt. Den kan ikke helt finde ud af, hvad vej det skal være. Og det kan godt være lidt svært lige at vende sig til i starten. Men her kan man også bruge piltasterne til at låse den. Så i det her tilfælde vil jeg gerne have, at det er på den grønne. Og så kan jeg jo netop køre den på fladen her, og så derud. Men I kan også se, hvis jeg bare lige drejer musen forbi taget, så skifter den. Og så ved at klikke en gang på venstre museknap her på tastaturet, jamen så fastlåser jeg til den grønne. Så ligegyldigt hvor jeg kører den hen, så bliver den ved med at være den grønne. Og det samme gør sig gældende, hvis jeg var over på den anden side. Se herover, der bliver den stadigvæk ved med at være den grønne. Og det er ret smart, at man lige forstår, hvordan det fungerer. Og hvis jeg selvfølgelig så gerne vil skifte den, jamen, så kan jeg bare klikke på højre musknap, hvis jeg nu vil have, at det skal være den røde, eller pil opad, hvis jeg vil have, at det skal være den blå. Og nu skal vi så prøve at måle vinklen på det her tag. Så jeg trykker altså lige en gang på venstre musknap, fordi så bliver den låst til den grønne her. Og så klikker jeg på hjørnet, og så skal jeg definere, hvad det er for en linje, jeg gerne vil måle fra. Og typisk, når man måler hældning på tag, så er det den vandrette linje, man måler fra. Så jeg kører den bare ud til siden her, og så kan I se, at der kommer en rød stiplet linje, og den er altså parallel med bundlinjen hernede, som er, bunden på huset, så den er altså vandret. Så jeg klikker en gang, og så drejer jeg musen op, og så peger jeg op på spidsen af taget heroppe. Og uden at klikke igen, så kan jeg så gå ned i højre hjørne og kigge og se, at den her tagflade har en hældning på 30 grader. Jeg prøver lige at vise det over på den anden side også herovre, så jeg nulstiller lige værktøjet ved at trykke på space, så vælger jeg det lige igen, og så kører jeg over på den anden side herovre. Og så kan I se her, at hvis jeg nu prøver at klikke og så måle fra noget andet, det kunne fx være den lodrette side herude, så kører jeg bare musen ned af den lodrette side, og så trækker jeg den ud igen, og så kører jeg op og peger på for eksempel spidsen af taget igen, og så vil I nu kunne se, at den vinkel er cirka 112,5 grader. Nu vil jeg gerne vise, hvordan man laver en guideline med vinkelmåleren her i SketchUp. Og den kan vi bruge til at tegne et tag på den her boks her, så jeg vil lige gå ind og først definere, hvor taget skal starte henne. Så nu vælger jeg lige vores tape measure værktøj, går ned og trykker på bundlinjen, og så kører vi den lige opad, og lad os sige, at det skal være 2,5 meter høj. Så har vi fået lavet en vandret linje. Og det, der er det smarte ved de her guidelines, er som sagt, at den går ikke ind og påvirker modellen, men den gør stadigvæk muligt for os, at vi har nogle punkter, vi kan referere til. Det vil sige, I kan se, at jeg kan snappe til de steder, hvor linjerne skærer hinanden. Nu nulstiller jeg så lige mit værktøj ved at trykke på space, og så går jeg ud og vælger mit Protractor-værktøj. Så kan jeg køre ind her, og så kan jeg så klikke på det punkt herude, og jeg kan lige fastlåse den ved at trykke på venstre piltast, så jeg er sikker på, at den ikke kommer til at lave det om. Så klikker jeg en enkelt gang med musen, kører ud til siden, og så kan jeg køre den opad. Og lad os sige, at enten så kunne jeg for eksempel bare gå efter at ramme midten af taget, og der kan I se, hvis jeg kører musen langs den her linje heroppe, så på et tidspunkt, så burde der være et punkt her, der står der midterpunktet. Og det betyder, at nu er hældningen midt
på husets bredde. Og den er cirka 29,6 grader. Og det kan godt være, at vi tænker, vi vil gerne have den af 25 grader. Nå, så kan vi også bare skrive 25 grader. Så nu skriver jeg 25 og trykker Enter, og så kan I se, så kommer den lidt længere ned. Jeg kunne lige overgøre det samme med den anden side. Klikker her, fastlåser den lige igen med venstre musknap. Klikker en gang, kører til siden, og så trækker jeg den opad, og så skriver jeg 25. Og nu har vi så lavet en guideline for hver side af taget, som vi nu kan tegne husets tag efter. Jeg håber, det var en video, du kunne bruge til noget. Jeg vil sætte stor pris på det, hvis du har lyst til at like og subscribe til kanalen. Du kender jo hele smøren. Og hvis du har en god idé til, hvad for nogle videoer jeg kunne lave i fremtiden, som omhandler ting i SketchUp, så er du meget velkommen til at skrive det ned i kommentarfeltet. Jeg vil glæde mig til at læse dem. Og ellers vil jeg bare gerne sige tak for din tid, og have en rigtig god dag.